Jeg vil nu vise, hvordan man skifter plæneklipper og olie på en plæneklipper. Det gør man minimum en gang om året eller efter 25 driftstimer. Først tager jeg olielåget af. Derefter så tager jeg et servicesæt. Tager den her. Sætter ned i. Og så suger jeg. Man suger olien op i sprøjten. Og pumper ud igen. Det fortsætter man med, indtil maskinen er helt tømt for olie. Der er ca. 0,6 liter olie i tanken, hvis den er helt fyldt. Vi har nu tømt alt det gamle olie af. Derefter tager vi en ny flaske olie. Og det er 0,6 liter igen. Og hælder på. Derefter sætter vi oliepinden i igen. Sådan. Så er olien skiftet, og maskinen er igen klar til brug.